Skal I spille Baby Shark? Ja, vi skal spille Baby Shark. Ja, det er Baby Shark. Det hedder faktisk Mommy Shark, den her sang. Den hedder Mommy Shark. Ikke Baby Shark, Mommy Shark. Ja, dejligt. Ja, den hedder Mommy Shark. Ja, så vil jeg klaverpige. Er I klar? Ja. Intro 3, start. Baby Shark.